Mathias, ved du hvad? Begynder bare. Nu. Den er i gang. Og Mathias har lige stillet den op. Jeg gør det, Mathias. Tommel op. Tommel op. Min tur, jeg vil også prøve at slå hovedet. Den kører. Ja, dødsfald. Kom så. Nej, så er af, hvis I ikke hørte det. Ja. Og nu gør jeg bare, som du virkelig gør, uden problemer. Og nu prøver vi fra en ny vinkel. Her kommer morgen. Den syge stodder. Taber. Nu vil jeg prøve noget nyt. Nej, nu laver han den syge stunt der. Det tager du ikke. Nej. Tøse dreng. Jeg er tøse dreng. Land du lidt forkert der, var. Hej, tøse dreng. Hej, tøse dreng. Mathias, Andres Stefte. Man kan ikke se det der. Lær det. Nu kommer psykopaten. Det var hans seje stunt, han kommer der. Og Mathias, han vil prøve det samme. Jeg kom ikke over. Jeg glemte at rulle. Nej, jeg glemte at rulle. Hvad, nu gør jeg noget, som du ikke har gjort. Endnu. Hvordan vil du gå på den der? Det er godt. Det gør du bare. Jeg kan ikke fast, Mathias. Kan du fandme? Nå, okay. Så skal jeg sætte videre ned her. Fandt det her. Selv vender sådan her. Hold det til ned af. Ja, ja. Og så rigtig hårdt. Ja, kom nu din blækspand, men vi har sgu da ikke helt. Sådan er det. Sådan er jeg. Hallo, kom nu, mand.
Tøsedreng! Jeg vil have det. Jeg er ikke en tøsedreng. Hvad siger du? Jeg er ikke en tøsedreng. Luk røven. Skal jeg smadre dig? Ja, det er flot. Mathias boller med puder. Det gør du bare. Ja, det gør du bare, mand. Haha, meget morsomt. Ja, det var det, du sagde. Ja. Tør du ikke, lille tøsdreng? Jamen, så gør det. Ja, vi tæller altså 3. 1, 2, 3. Ja, nu gør jeg. Godt. Ja. Smadrer dig, Mathias. Ja, ja. Var i dag? Nej, Mathias. Okay, nu vil vi så ikke vise jer nogle af de her latterlige stunts mere. Nu vil vi så, at vi kan få vist jer nogle teknikker. Geniale teknikker. Og teknikkerne venter lige. Nå, mand. Eller bare rulle dig lidt hen over den, der rammer dernede, og så ryggen rigtig hårdt. Det har jeg sgu ikke brug for. Hvis jeg skal stå med hårdt, så skal der være lidt længere ind. Du må kaste det. Ja, nemlig det. Nemlig det. Det er fordi det er lort. Tjek. Gå derned. Gå derned. Jeg er nødt til at se på en her. Ja, ja. Ser vi bare. Du står der, så får mig ud. Okay. Vi er klar. Action! Og vi kører. Du har 40 sekunder. Og så øver vi teknikker.